Halløjsa, og velkommen til endnu en omgang Pokémon Ark ind på min egen lille lokale server, hvor jeg står og ikke har noget som helst tøj på. Og det er fordi, at jeg tænker, at vi lægger ud i den her episode med et lille trick til, hvordan man kan skaffe sig nogle ekstra credits. Man kan spawne alt muligt ind, men credits, det kan man altså ikke spawne ind, og det kan, der skal altså bruges nogle credits, for at vi kan få gang i at få nogle dyr. Ja. Og det første, man gør, det er, at man tager alle sine ting af, som jeg har gjort, og så smider man de credits, man har over i den her maskine her. Og så går man sådan set bare ud og siger hej til en hej, for eksempel. Hej, hej. Oj, der er mange hejer her, hva'? Kom. Og så lader man egentlig bare den spise sig. Op, op. Haps, haps. Jeg spiser bare. Og jeg skal bare lige se mig, at mine to Pokémon-venner ikke kommer. Hvorfor vil du ikke spise mig? Ej, du er godt nok dårlig til at slå ihjel, er du? Ja, hvad siger jeg? Men jeg dør nu. Sådan. Godt. Et dumt svig der. Yep. Og så respawner vi på, vi har vores lille båd. Ja. Sådan der. Og så skulle vi meget gerne. Nu håber jeg ikke, det fejler. Nemlig lige præcis. Så har vi fået for det første en ekstra Pokémon-terminal. Ekstra 50 credits. Og så de her vand og de her forskellige kapsler, man nu kan få. Nemlig. Sådan er det. Det er selvfølgelig fuldstændig vanvittigt snyd, hvis det er det. Men det er en nem måde at skrabe nogle credits sammen, nemlig. Men vi skal lige have, jeg skal lige se en gang, fordi mit gear var lidt gået i stykker, så vi reparerer lige mit tøj her for sidste gang. Jeg har været ude og samle en lille smule ressourcer og fået et par levels på, og jeg har bygget et par små ting. Jeg tror, vi skal have lidt mere movement speed. Det er godt at kunne løbe. Det er godt at kunne løbe for fjenden. Sådan der. Sådan. Og jeg har også craftet et par små ting, og de ligger hernede i kisten, alt sammen. Så nu tager vi lige, den skal vi så også have med, ikke? Okay, jeg behøver ikke to af dem her. Godt, sådan der. Så har vi nemlig fået Boo med lidt Trank Arrows. Og vi har en gun. Jeg elsker guns. Hvis I ikke har fundet ud af det endnu, så er jeg helt vild med pistolen. Det er absolut min favorit. Skal vi lige se, hvordan er det med pistolen i forhold til at kunne slå fætter, guf her ihjel. Okay, det eneste, jeg savner en lille smule, det er faktisk at kunne se, hvor meget skade tingene giver. Okay, jeg forstår ikke helt ham her. For det er, han gør ingen skade på os, når vi bare løber sådan her baglæns. Hvis jeg holder op med at slå på ham, så gør han til gengæld rimelig meget skade. Sådan der. Fik vi nogle credits ud af, og så kan vi lige slå ham ihjel her, han altså. Så har vi også lidt at tæmme med, nemlig. Og en hel masse læder. Det er jo simpelthen vanvittigt. Godt. Men jeg ved faktisk ikke. Vi skal ud og prøve at tæmme nogle flere. Vi skal da have nogle flere dinoer. Skulle jeg til at sige flere Pokémons. Og mit mål er selvfølgelig, at vi kommer så meget op i level, så vi kan lige tage og smide en enkelt stack. Og så skal vi lige have noget træ. Kan vi lige smide en enkelt stack. Sådan der over på bålet. Mit mål er at komme op, så vi kan lave nogle trank darts til longneck rifle. Jeg har lært at lave long rifle, men vi er ikke højt nok op i level til at kunne lave. Ja, det ved jeg ikke, om vi er nu kommet i virkeligheden. Det kan da godt være. Darts. Nej, 65 skal vi faktisk være for at kunne lave de her. Den har vi ikke lært. Nå, det var sådan foundation. Det gider vi det. Jeg gider ikke. Vi skal ikke bygge så meget. Vi har vores lille tømmerflåde. Jeg har set, at Comkeen, han bygger lidt base. Og det kan man også gøre, men han har også valgt at placere det her andet sted. Lad os prøve at se, om vi kan, om det kan lade sig gøre til dem. Ja, der står du en marker. Altså, jeg kunne godt se, om vi kan tænke mig at få at vide, om vi kan trænke ned. Men ellers kunne det være, at vi skulle gå efter at få lavet sådan en forstørrelsesglas. Det kunne måske rigtig give rigtig god mening også. Sådan, så vi kunne se, hvor meget torpor for eksempel den her bandit har. Fordi
Det er mærkeligt, at at den her, som man har fra starten af, at den ikke rigtig ser ud til at have nogen effekt. Jeg er bange for, at vi bare slår ham ihjel. Nu har vi kun 5 pile tilbage, venner. Hvis, hvis vi ikke får ham ned inden for de 5 pile, så... Så er vi lidt på den. 2. Fanden, nu nede... Okay, nu har vi 1 pil tilbage. Så kan vi stå her og med den her, der virker fuldstændig ubrugelig. Det kan selvfølgelig også godt være, at det er bare et spørgsmål om, at den simpelthen har så meget tår på den her. Så det er helt... Ja, det var det. Okay, har vi endnu en? Er det... Okay, nu skal du bare se her, buddy. Du får lige sådan noget her. Det ser ud som om, vi får sådan en. Sådan en vil jeg rigtig gerne have. Så spiser du bare... Mm. Og så bliver du tæmmet, og du kan bare få lov til at stå der. Vi lader dig lige stå, fordi imens at du står der, så skal vi ned og lave, så går vi, løber vi ned og laver nogle flere pile. For jeg tror egentlig, at det kunne være meget godt at kunne stå. Det ser ud som om, han står bare deroppe, og der, det er sådan rimelig sikkert sted lige her, ser det ud til. Så får vi endnu en Pokémon til vores samling, og vi kunne selvfølgelig også, købe os en. Jeg skal lige se en gang. Jeg tror, vi har fiber, flint, hø. Det er vist det, der skal bruges for at lave almindelige pile, ikke? Jo, der laver vi bare alle 39. Bingo, banko, bongo. Mens vi lige står og laver de her pile her, så vil jeg lige sige noget. Fordi lige i øjeblikket, så synes jeg godt nok, at jeg har gang i rigtig, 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 rigtig meget. Og specielt også inden for ARK. Så min normale ARK-serie, den der inde på The Island-mappet, som jeg er rigtig glad for at spille inde på i øvrigt, den holder vi altså lige pause med, mens vi undersøger det her Pokémon mod, fordi jeg kan simpelthen ikke, jeg kan ikke overskue det, venner. Jeg skal sige det, jeg kan ikke overskue både at skulle optage derinde, optage det her, optage moddet, og så går jeg også i gang med noget PvP nu her om øjeblik, og jeg går i gang med noget nyt Minecraft, og jeg magter det ikke. I vil sikkert rigtig gerne have 4 videoer om dagen, men det magter jeg simpelthen. Jeg kan ikke overskue det, og jeg har lyst til at lave det her Pokémon lige her nu, fordi det er lige her nu, I rigtig gerne vil se det, kan jeg se. Det er sådan meget, meget populært med det her Pokémon-ark. Så er det selvfølgelig også nu, jeg skal vise det, og ikke måske den serie, som ikke er så populær, men som jeg stadigvæk elsker at lave til jer, og vil fortsætte med at lave. Det er ikke sådan set, I slipper eller skal undvære. Men lige nu, der holder jeg altså pause med den almindelige ARK-serie. Det er måske en uge eller to, og så tror jeg ikke, altså jeg tror ikke, jeg laver så mange episoder herinde. Så det er ikke sådan for evigt. Det kan være helt roligt. Men der bliver lige en lille pause. Nu skal vi lige op og se, om den her, den er stadigvæk, om den er røget, hvordan det ser ud med dens torber egentlig. Og det ser fint nok ud. Kan I se det? Den skal vi nok få tæmmet uden problemer. Kan vi lige få en pil på dig der, ja. Det bliver ikke noget problem, men det kommer til at tage lidt tid, så den kan stå og spærre sig ud. Jeg forstår ikke helt det der, hvorfor den står og laver det der. Jeg så en lille bitte smule af Comkeens video, hvor han også tæmmer en eller anden lille bitte dems. Lille Pokémon, en lille sød nuttet en, som også står og laver alle mulige sjove ting og sager. Men jeg tænkte på, om vi ikke også skulle have sådan en af de her røde her. Det kunne være, at jeg skulle have lavet det der magnifying glass. Den der. Sådan en der. Skal vi ikke prøve det? Skal vi ikke prøve det? Det kan kun gå galt. For eksempel, hvis vi ikke rammer. Men der ramte vi. Jeg skal ikke få tæt på. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, man skal huske at tælle til de her 5, når det er. Må vi se, om vi får den slået ihjel, eller om vi rent faktisk får den ned. Jeg tænker lidt, at hvis vi får nogle stykker her, så skal vi prøve at se, om vi ikke kan bruge dem, hvordan de er til at slås. Men vi skal lige have dem tæmmet først. Så kunne vi bruge dem til at slå nogle af de andre Pokémons ihjel med, så vi kan få nogle flere Pokécredits, og så vi måske kunne købe en nede ved terminalen. Okay. Den ser også stok ud, den her, hva'? Kom nu ned med dig, altså. Så sjovt er det heller ikke at stå og fyre pile af på dig.
En bue går snart i stykker. Her bliver det ikke et problem med hensyn til, hvor mange pile vi har. Måske, men mere et spørgsmål om, om buen simpelthen går i stykker inden. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg tør, hvor tæt jeg tør komme på dig. Ej, jeg kan selvfølgelig formentlig løbe fra dig. Det burde jeg kunne. Prøv at se, hvordan den bare står der. Ja, jeg glemte at lave det der forstørrelsesglas. Det skulle jeg have haft lavet jo. Hold da op. De må have sindssygt meget torpor, altså. Det er jo helt vanvittigt, det her. Kom nu. Men det ser meget fedt ud. Jeg kommer da lige i tanke om, at jeg har det fuldstændig glemt. Ah! Jeg er ikke noget med til at reparere den, men vi prøver lige at se. Kan vi få lov til at... Kan vi få dig ned? Kom så ned med dig. Sådan der. Jeg har glemt at se, hvad forslag I havde til navn til de to andre. Det er virkelig dårligt til at huske. Det er fordi, nu skal jeg endelig ind og spille. Nu skal jeg ind og spille. Det er det eneste, jeg har i mit hoved, så glemmer jeg nogle gange lige at forberede det, jeg egentlig burde forberede. Ja. Lad os se, om vi kan få ham her. Han... Zoro-ark. Jeg burde kunne huske, at det er en Zoro-ark. Kom så. Ned med dig. Ned med dig, buddy. Yes. Ned. Hold da op, mand. Gået meget tår på den her mærkelige el-dims, vi har her. Den giver. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Og 4 timer senere. Hold da op, mand. Det tager lang tid, det her. Nej. Nej, mate boost, det gider vi slet ikke. Skulle have haft nogle bolaer. Okay, de kan ikke slå på mig, når jeg står sådan her. Men det her, det kommer til at tage noget tid. Jeg prøver at se, om jeg kan få dem ned, og så vender jeg tilbage, hvis det er. Come on.
Og jeg er tilbage igen, og jeg kan lige så godt sige til jer, at det her, det fungerer bare overhovedet ikke. Det er fuldstændig håbløst at få til med dem med den her. Jeg har stået, og jeg har brugt, jeg ved ikke hvor meget, mange forsøg. De får simpelthen ikke torber nok. Vi skal have lavet sådan en forstørrelsesglas. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvor meget torber de skal have. Jeg lige se en gang, der var lige en telefon, jeg lige har glemt at sætte på lyde. Svik, svik, svik. Der er mange ting, jeg har glemt i dag, åndsynligt. Men lad os lige se forstørrelsesglas. Hvor er det, vi har det henne? Det eneste minus, et største minus for mig ved at have tingene på dansk, det er, at jeg mange gange ikke rigtig ved, hvad tingene hedder, når jeg skal herind og lede efter dem. Der. Det var altså bare forstørrelsesglas. Lad os se en gang, hvad skal bruge til det. Der skal bruge trælæder, krystal, obsidian. Det har vi jo bare nada af. Ingen obsidian. Nå, så skal vi lave noget forstørrelsesglas lige nu. Men jeg tror, vi skal ind og have repareret vores armer, for jeg har en lille idé om, at det hele smadret er. Sådan der. Sådan. Det kunne ikke så godt lide at stå og slås med den der. Jeg tror ikke, vi lige får tæmme dem. Det kunne ellers have ret fedt lige at prøve at tæmme sådan en, de der solo arcs der. Men nej, det bliver ikke i dag. Det bliver simpelthen ikke i dag. Jeg skal have fat i noget obsidian, og så skal jeg have bygget mig forstørrelsesglas. Jeg skal prøve at finde ud af, hvor meget torbo de har, og så skal vi altså have et eller andet, der er noget mere kraftigt til det. Det kunne være, at jeg på et tidspunkt, hvis det virkelig er svært, så kan det være, at jeg skal installere det mod, der hedder Super Trank Gun. Det er et, vi bruger inde på den modde server, og det er noget, der giver helt vildt meget torbo. Så et skud burde kunne lægge alle sammen ned her. Men mens jeg stod og slog på den der, så fik vi vist... Hvor er den henne? Vores body. Hvor er vores body henne? Er den herovre? Fordi den der, vi tæmmede... Og det var heroppe, var det ikke den der oppe, vi tæmmede? Nu kan jeg ikke huske det. Det er veldig flot, Svig. Den er jo nemlig blevet tæmmet. Vores Tyro-Rex Pokémon-Rex-ting, den er blevet vores. Det er ikke dig. Okay, hvor i alverden er den blevet af? Nej, så må vi lige løbe hen og se, om det er den anden. Er det dig, der står herhenne? Står du her? Ja, det er dig, der står derhenne. Den følger mig, men det gør den så ikke så godt, kan jeg se. Hvis jeg nu lige fælder træet her, hjælper det dig så lidt med at følge mig. Det gør nu ikke så meget, at den ikke fuldt kom hen til mig, faktisk. Fordi... jeg var jo ligesom i kamp lige herhenne med de der Zorak, og jeg ved ikke lige. Kan vi komme op på dig? Nej, det kan vi ikke. Hvad skal du hedde? Du skal da i hvert fald skal du lige hedde... Godzilla. Hov, hvorfor skriver vi ikke noget? Sådan der, Godzilla. Sådan der. Godzilla. Du er nu min. Yep. Kom så. Du følger bare med mig her. Det var rimelig fedt, at vi lige kunne tæmme dig. Yes, yes, yes. Den kan man ikke ride på. Det er ikke så mange af dem, man kan ride på. Men jeg tror, vi lige skal kigge ind i terminalen, fordi... kommer du derhen? Yes. Fordi vi skal altså have nogle... Vi skal have en lille her af de her. Ja, kom du bare lidt tættere på. Og holdt. Sådan der. Så kan du lige stå der. Jeg skal lige se, fordi der var noget med, at man kan købe nogen, der kan flyve. Lad os prøve en gang og se en gang. Jeg ved ikke rigtig. Hvad skal vi se? Fortæring. Narkotika. Skal vi se en gang. Hvad har vi her? Leafeon? Nej. Eevee? Flareon? Pidge? Den der, tror jeg faktisk, det er en flyvefætter. Hvad koster den? Ja, 100. Og det har vi. Vi kan føre også lige til dig derovre. Vi tager lige og bygger dig. Og det tager lidt tid. Nemlig. Det tager nemlig lige lidt tid. Spørgsmålet var, om vi skulle reparere vores spue. Var vi ikke rigtig nogen pil til den? Jeg tror, vi skal over til Trank. Jeg tror, i næste episode, der har vi Trank Darts. Men jeg kunne godt tænke mig lige at få overblikket her. Vi kan være, at vi lige kan få fat i... Hvis det er den der kan flyve, og det mener jeg, det er, så kan vi flyve over og se, om vi ikke kan få noget obsidian, og så kan vi lave det der forstørrelsesglas, og jeg kunne rigtig godt tænke mig lige at se, hvor meget torpor de der Zoroark, hvor meget de har af torpor.
Så er den ved at være der? Ja, den er der. Sådan ryger du lige der. Mm. Og så ser vi, om jeg har husket rigtigt. Yes, den der, det er en flyvebandit, og den kan vi ride på. Halløj med dig. Hvor er den fed. Hvor er den nuser. Right, nemlig. Nu har vi fået en fugl. Wow, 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 wow. hvor den cute. Lad os lige flyve rundt og se, hvad der ellers er her. Det gør det lidt nemmere for os lige at få et overblik over, hvad der egentlig er af Pokémons her omkring os. Så skal jeg bare lige holde øje med dens torper. Og der er de der, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Dem skal vi også have tæmmet. Og vi skal også have tæmmet sådan en med gevir, sådan en flot blå el-ting, noget. Men det ser ud som om, det er lidt af de Pokémons, der er her. Nej, hvad er det, der er dernede? Der er sådan en hajagtig en, og der er der også et æg. Den ligner imellem ting mellem, ja, det ved jeg ikke, en haj og... hvad er det, jeg tænker på? Jeg tænker på et eller andet. Jeg ved ikke, om den er aggressiv, men ja, det skal vi ikke lige finde ud af. Det skal jeg ikke lige finde ud af, mens jeg har min helt nye 100 credits flyvende fætter her. Der skal vi også have fundet på et navn til. Hmm. Men det her, vi gør, det er, at vi flyver lige over til bathulen, lige herovre. I kan se lige derovre, og så får fat i noget obsidian, og så skal vi bare tilbage igen. Så skal vi ikke sige, at vi ses lige om et øjeblik. Og jeg er på vej igen, og der var ikke noget som helst over på bathulen, så man kan... der er skildpadder her. Jeg kan ikke huske, om de er friendlies. Og er der andet spændende her? Jeg er på vej tilbage, jeg er kommet over på øen igen. Der er godt nok mange. Der er de her, som jeg har glemt, hvad hedder, de her heste med ild i mankerne. De er mega awesome, og der skal vi nok... Der skal vi nok bygge en training pen, tror jeg, når vi skal tæmme den, fordi de slår altså rimelig hårdt. Så det er nok en rigtig god idé. Men nu kommer vi ud, og hernede, der har vi vores lille base, nemlig yes. Og jeg har fået lidt polymer, og så håber jeg inden, det var nok. Det tror jeg. Jeg glemte lige at tjekke, hvor meget vi skulle bruge. Jeg satser på, det nok. Okay, lad os lige prøve at se en gang. Obsidian selvfølgelig, det var ikke det. Det var krystal og læder og træ og alt muligt. Sådan der. Vi løber lige ind, og så ser vi, om vi har resten herinde. Krystal og læder og træ og alt muligt. Jeg tager bare det hele. Metal måske også. Jeg ved ikke, om vi skal bruge noget metal. Hvad mangler vi? Fiber. Har vi mere fiber? Det har vi ikke mere af. Vi skal lige ud og have noget fiber. Det er heldigvis ikke så svært. Fiber er ikke så svært, siger han. Og så er der bare ikke noget fiber overhovedet i nærheden. Men der er fiber lige her. 20 stykker, tror jeg, vi manglede. Ikke? Sådan der. Det får vi lynhurtigt. Jeg tror, jeg har sat garderen lidt op. Vi tager lige samlet noget mere, når vi nu er i gang. Så kan vi også lige få lidt narcoberries. Sådan der. Så skal vi lave det for størrelsesglas. Nu har vi i hvert fald nok. Det er nok. Vi gider ikke mere. Ikke mere ressourcesamlerier her. De her videoer her. Nej. Det er død kedeligt. Det gider ikke se på. Pff, siger jeg bare. Lorte video. Det får en dislike, fordi han samlede bare fiber hele videoen. Ja, nej. Men det er jo ikke, det er jo ikke rigtigt. Det gjorde jeg jo ikke. Jeg lavede også alt muligt andet, ikke? Må jeg lige komme ind i kampen. Sådan der. Skal vi se. Kan vi lave sådan en her? Yes. Vi kan da lave to for, det ikke skal være løgn. Men det skal vi altså ikke. Vi nøjes bare med en, og så satser vi på, at vi ikke dør. Den ryger lige på der. Den skal vi også reparere. Det gider vi. Det gider jeg. Det laver jeg. Det skal jeg nok forberede til næste gang. Men vi skal lige op og have fat i en af de der sorak der. Og nu har vi fået... Skal vi se... Cheat. Set time of day 09.00. Sådan der. Jeg gider ikke at løbe rundt i mørk. Det her, det er hygge for sjov. Skal jeg lige se den en gang? Skal vi prøve at se? Jeg tror ikke, det er aggressivt sådan, medmindre man... Medmindre man kommer meget tæt på. Jeg har faktisk aldrig rigtig brugt dem her. Og det er jo ikke busken, jeg skal se på, vel? Forstørrelsesglas. 394. Er det der? Er de der 80.739? Det må være Torborg. Okay, så kan jeg godt forstå, at den ikke går så nemt ned. 80.000. Det er jo sindssygt.
Vi får den aldrig nogensinde ned med almindelige midler i hvert fald. Det kan godt være, at jeg skal have mig sådan en super trank gun der, fordi så er den nede i et skud. Jeg skal lige se med den her. Hvad siger den her? 2440. Ja, det er sådan lidt mere til at tage og føle på. 80.000. 80.000 venner. Det er jo crazy. Det er fuldstændig vanvittigt. Nå. Ja, det var ikke fordi den havde så meget liv. Den havde okay med liv, men det var ikke, men det var ikke det der problemet. Problemet er, at den har alt for meget torpor til, at vi kan få den ned med den her elektriske bandit, som ikke er ramt meget værd, eller trank darts, eller pile, eller noget som helst andet. Der skal helt vildt kraftige midler til. Det vil jeg overveje lidt. I må gerne skrive en kommentar. Hvad siger I? Hvad siger I? Fordi vil det være snyd at få en gun ind, et mod ind på en gun, som rent faktisk kan få de her Pokémons ned? Er det snyd, synes I? Gider ikke at se det? Vi kan kun se... Ja, så får vi nok ikke tæmmet sådan en. Jeg kan lige godt sige det. Vi får ikke tæmmet sådan en, sådan umiddelbart i hvert fald, hvis det er, at vi ikke tager nogle andre midler i brug for 80.000. Det er sindssygt. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg tror en Giganto har omkring, uden jeg vil hænges op på det, omkring 30.000, og den bruger man 200-300 tranquilizing darts på. Forestil jer lige, at jeg skal bruge fire gange så meget. Det kommer ikke til at ske. Det kan jeg lige godt sige. Så hvis I gerne vil se Sora Ark blive tæmmet, så bliver jeg nødt til at bruge sådan en. Så det synes jeg, I lige skriver en kommentar, om I har lyst til at se. Ellers så håber jeg, I kunne lide det her trick, der var med at få nogle ekstra credits forholdsvis nemt, bare ved at dø. Og så husk at lægge det, man havde på sig, inden man døde, over i maskinen derovre. Fordi det var nemlig også et af formålet med den her video. Og jamen, så vil mig og mine fire venner, vi vil sige tusind tak, fordi I har kigget med. Og håber, I får en mega fed dag. Og jeg skal nok love jer, at vi vender tilbage med i hvert fald en episode. Og nok også to, eller måske endda tre episoder herindefra. Vi skal nemlig lige have tæmmet nogle flere af de her Pokémons her. Måske få købt nogle flere. Jeg ved det ikke. Det må vi se. Men anyways, vi ses. Hej, hej.